Hej og velkommen til Festool Danmark. Mit navn er Mathias. Jeg vil præsentere dig for CAPEX 60. Vores kompakte sav er 216 mm klassen. Udviklet for at være let at bære med sig, men samtidig give en enestående præcision og kvalitetsfølelse, som Festool altid står for. CAPEX 60 vejer kun 17 kg. Takket være den unikke design med blandt andet det smart placerede håndtag, kan du bære saven på mange måder og er derfor meget let at tage med sig. Inden for et par sekunder er saven nu klar til dagens arbejde. Takket være konstruktionen af dobbeltsøjleføringen, der bevæger sig fremad, får vi en uovertruffen præcision og oplever en fantastisk kvalitetsfølelse. Det gør det også muligt at placere maskinen op ad en væg og dermed spare værdifuld arbejdsplads. Det kraftfulde sidebord udvider arbejdsbordet med 110 mm på hver side. For at arbejdsevnen skal sikres fast ved savning, anvendes Festools tvinger. Enkelt og effektivt. Afhængig af evnens design og skærevinkel, placeres tvingen på enten forsiden eller bagsiden. CAPEX 60 kan vippes til begge sider. En tydelig skala er placeret på hver side af saven. For at vippe saven, løsnes det kraftige skruehåndtag på bagsiden af saven. Tryk på låseknappen og lås derefter vinklen ved at stramme skruehåndtaget til igen. Hældningsvinklen på CAPEX 60 er op til 47 grader. Selvfølgelig har gæringsvinklen også en tydelig skala. Så tydelig, at vi har sigtelinjer for halve grader for endnu bedre præcision. Med hurtig og nem enhåndsbetjening drejer saven i den ønskede vinkel. Frigør låsen ved at dreje håndtaget og tryk på udløserknappen med dit pegefinger. Lås ved at dreje håndtaget i den ønskede vinkel. Ved at flytte låsen til siden, sætter vi saven i position, hvor den ikke låser i faste vinkler. CAPEX 60 er udstyret med LED-belysning, der tændes og slukkes med en kontakt på siden af savhovedet. LED-belysningen giver den præcise skyggelinje og viser dermed præcis, hvor klingen rammer materialet. CAPEX 60 kan indstilles til at skære på bestemte dybder, og det er til og med meget simpelt. Ved at fælde dybdeanslaget ned og skru på det, kan vi hæve eller sænke klingen til den nøjagtige dybde, vi behøver. Smigevinklen er et perfekt tilbehør, der sidder på bagsiden af saven. Med smigevinklen måler vi enkelt både inder og yderhjørner. Læg smigevinklen til saven og tilpas lidt med den stiplede linje. Saven er således nøjagtig halvdelen af vinklen. CAPEX 60 leveres som en fritstående maskine, men kan også monteres på transportabelt stativ for bedre mobilitet og med afkortanslag, som jeg viser her. Med Z-versionerne medfølger det fødder, der løfter saven, så arbejdshøjden bliver nøjagtigt det samme som med Sustainer 1. Vil du se mere film, gå ind på vores hjemmeside. Vi findes også på Facebook, YouTube og Instagram. Mit navn er Mathias. Tak fordi du kiggede med.